jeg bliver utrolig glad og sådan energifyldt, når jeg kommer derned. Gladsaxe-koret er et sted, hvor man kan komme og synge, hvis man er ansat i Gladsaxe Kommune. Jeg hedder Jens. Jeg hedder Maria. Jeg hedder Stina. Og jeg arbejder på Rådhuset. Jeg er lærer på Grønnemose skole. Og jeg arbejder på Stengård skole. Jeg kan rigtig godt lide at synge, og jeg har nok ikke nogen fantastisk sangstemme, og jeg er 100% amatør, men jeg synes, det er rigtig sjovt, og jeg bliver fyldt af energi og glad. Udover at vi synger, så er det sådan den der spontanitet og vores sådan hyggelige arrangementer, som vi også laver sammen. Der er nogle søde mennesker i koret, og en god leder. Han er vanvittigt dygtig. Så det kan godt være, at vi ikke er så gode, men han løfter os jo et helt niveau. Det skal være rart at komme til kor og blive fyldt op med ny energi, før man skal hjem og spise aftensmad.